Så alle sammen, velkommen til den her video. Jeg sagde i en af mine tidligere videoer, ikke? Den der, hvor jeg var lige ude og lave noget young dyk ned i friluftsbadet. Hvad er det? Jeg har fået et Apple Watch. Det er så ikke det, jeg har. Det ligger stadig i friluftsbadet. Så hvis I gerne vil finde det, så må I gøre det. Jeg vil bare gerne fælde at dykke ned, fordi det er rigtig dybt. Men guys, jeg sagde, jeg vil vlogge min sommerferie. Og det er den 14. juli tirsdag, og der er i Skagen noget, der hedder Hellerup-ugen. Det er uge 29, og det er en uge, hvor der kommer en masse folk fra blandt andet Nordsjælland af, eller bare generelt, ja, Sjælland af. Der kommer en masse folk op til Nordjylland, til Skagen, med rigtig mange penge. Og der er rigtig mange fede biler og så videre, og min kammerat Gorm er der også, han laver også YouTube om kanalen, og godt, vi har lavet nogle bilvideoer sammen og sådan noget der. Jeg tænker da, at jeg vil vlogge de næste par dage her. Jeg skal også til Bornholm på fredag, fordi jeg skal til et gilde. Jeg startede med at optage en vlog her, så havde jeg faktisk plan om at så optage hele ugen, men vi endte med at optage så meget derop på den dag. Så det her, det bliver bare en vlog med en dag. Jeg var i Skagen i går, så der er meget at se i Skagen. Vi skal ud og køre, og vi skal lande på kammerater, fordi jeg skal ikke køre alene en tur til Skagen. Det er en teamskørsel, og den er ret hård, hvis man lige tager den solo. Det her, det er en meget alternativ parkering, det her. Men godterne, de skulle lige have en China Box. Skal vi score de der piger der i dag? Skal vi score piger i dag? Ej, det sagde jeg. Morgenmåneder nu, mand. Eller morgenmåneder, klokken er 13. Jeg har også lige stået op, så det er perfekt. Det er perfekt. Du har lige fået China Box til morgenmad. Lige et rundstykke. Ja, tak. Skal vi have sådan en? Kan du se, at de sådan her? Hvad fuck med det? Det ved jeg ikke. Det er jeg fandme klar på. Den er så vild. Jeg er for en. Smager bare f***ing juice. Jo. Er den sour? Ja. Den. Sige gang! Jeg vil lige have en. Kan jeg sælge den her? Fandme noget med noget, bud! By the way, anti-sim merch, link i bio! Link i bio! Kom for helvede! Kom! Der var det! Sådan der. Skal han tage den? Ja, det vil jeg gerne. Skal han det? Kan øl i hele skærmen? Det er hver dag, I har tilskuer på det. Nej, det er det. Nej, det er sjældent. Sjældent. Kan du holde den? Jamen, du kan sgu da selv holde den. Kom i gang. Der er altså fart på. Det er det fandme, mand. Og lige noget skum. Han turde sgu alligevel. De fik det ikke på film, måske om nyen. Så bliver han dårlig, Frederik, så kaster han op der. Han vil gerne have, du tager ind til. Ja. Det er fandme klar på. Det kan være et high five. Sådan! Hvad så? Det er respekt for ungdom for at drikke bajer, det kan du. Vi skal bare i gang. Vi skal bare i gang. Vi skal lade os op tidligt. Også mig. Det er fandme klar på. Det er fandme klar på. Var det den sag? Ja, det er fandme klar på. Det er fandme klar på. Hej og velkommen til... Det er fandme klar på. Nu skal jeg ind til Skagen, og så... Nej, det skal jeg faktisk ikke. Skal vi... Og antisimple, link i bio. Man ser stor og stærk ud. Vil du lige have en hoodie? Nu vil jeg lige komme med statement her. Det er god lige. Hold da kæft. Nu vil jeg lige komme med statement her. Det er ikke for at tale det op, men køb antisem. Der er kun at sige nej. Altså statement. Hvad er så? Hvad er så? Det er faktisk fed. Det er faktisk virkelig, virkelig fed. Det er den faktisk. Er det kun den hoodie her? Få sådan også bare, hvor du bare står antisem. Altså, nu ligger jeg bare lige, men den kommer også i hvid. Det er løgn. Og hvid 10. Det er løgn. Jeg vil gerne bestille en i hvid. Men det siger jeg her på video. Pogge. Det er fandme klar. Hvad siger du, Benno? Hvad siger du, Jack? Hvad jeg siger? Okay, der er bare vlogception, mand. Den er bare flot. Det er altså en young S63 der, mand. Gør lige et fotofyr. Hey, vlog. Gør med cykelhjem. Det er fandme fornuftigt, mand. Gør det samme. Gør selfie i gang herovre. Så har vi lige fået et lille young pitstop her ved Highway 66. Skyder spons. Det er en flot mad. Nicky, hvad er der sker? Nicky, hvad er der sker? Jeg vender bare telefonen om. Hvad er der sker, Benson? Stop. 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 Jeg havde slettet det. Hvorfor er det stadig i gang? Benson prøver at score, men vi er i gang med at... Sabotage. I want you. Det er jo ikke så vildt. Stop nu. I want you. Og så lige med iPhone now. Stop nu. Hvad er han sige til folket? Følg Jack Starl på Instagram. Spiller Fortnite? Spiller Warzone. Hvad så? Kulturel og sådan noget. Ja, ja. Er du også en antisim så? Ja, ja. Kæft, man. Han simper ikke for nogen damer.
Hvis vi vælger at kigge lidt længere fremme, så ser vi stedet, hvor Skagen Smackdown befandt sig. Du filmer bare. Jeg synes, Nicky og Benson lige skal tage en Skagen Smackdown. Hey, vi var der! Altså en mandemandbil, det der. Jeg ved godt ikke, hvem det er, der har bestilt sådan noget bæskub at være her, men det er godt nok skåret. Der regner bare. Jeg havde stak ting. Jeg havde stak mad. Altså, jeg tror, hvis du spiser sådan fem af dem der, så får du fingeren i numsen bagefter. Så tror jeg, det kommer til at være stærkt. Det er Coop chips med jalapenos, de er altså, de er noget med noget på. Jeg kommer til at lægge lort, hvis jeg kommer til at presse mere. Det går ikke. Tort for et kage! Det vil jeg gerne fremme af, den der. Skal man bare kigge over på os, mens han gør det der? Det vi gør, så går vi lige ind og siger hej. Så kan vi lige, Nicky, du filmer. Film det her. Du filmer bare det her, okay? Kan du tage min ånd, Nicky? Ja, ja, kom. Skal vi krunke dem en gang? Spiller I noget herovre, eller hvad kan I bare? Nej, det er jo ikke. Hvad så, Jax? Du laver kraftedeme noget fede video. Er du gang med at rejse den? Ja, vi er i gang med, at vi skal væk herfra, vi lige bliver skudt væk. Nej, der er ikke møg for os, som vi har. Han er ikke møg for det. Der er fandme nogen, der har glemt sin sko. Efter et grådslag. Ro på. Nogen har glemt at tage sko på. Hvordan fuck glemmer man sin sko til en fest? Han har gået hjem i strømper! Det er jeg fandme klar på. Jeg er også fucking klar, mand. Det samme, at lære nye mennesker at kende, det er med den der app, der hedder Tinder. Jeg ved ikke, hvad I andre bruger den til. Jeg bruger Omegle. Jeg bruger Jubo. Jeg bruger Arto. Er det ikke det, der? Jeg bruger Hotmail. Jeg bruger MSN. Jeg bruger mit CPR-nummer på virk.dk. Jeg er fandme klar på! How much is your outfit? Hvor er bukser? De har fandme lukket. Okay. Jeg også alle ni. Det er fandme meget sol på. Men så skal vi altså også i gang. Sker der noget fedt på sociale medier i dag? Ja, men der er de her piger, de skriver til mig. Og så er det, jeg sådan svarer dem. Og så skriver de sådan tilbage. Og så svarer jeg dem. Og så sker der ikke rigtig noget bagefter. Men det er fordi, jeg skriver nogle mærkelige ting i de to beskeder, jeg sendte. Og så begynder de sådan lidt. Ah, ham der, ham gider jeg sgu ikke at skrive med. Og så er jeg sgu egentlig sådan. Ah, okay, det kan jeg sgu godt se hvorfor. Og så er jeg sådan lidt. Okay, jeg sletter Tinder. Og så downloader jeg Facebook by Messenger. Nej, jeg downloader Instagram by Facebook. Og når jeg så downloader det, så går jeg ind og følger. Fem tøser. Så går jeg ind på random.org, 1-5, trykker, og så tager man det tal, der kommer, skriver til hende, og hvis man så, hvis man så er klar på fest, jamen så går du ind på rød, og så smider børneopsparing. Hvis du så ikke rammer rød, så skulle du nok ikke have skrevet til hende, der er den nummer 2 der. Og så må du håbe på, at hendes forældre er rige. Det er enten eller, altså der er ikke så meget at gøre der. Det er fandme klar på. Det er fandme klar på. Velkommen til Jax's Taxa. Jeg vil ikke bare ringe til dig senere. Når du har ikke nogen penge på dig, så må du betale med noget andet. Jeg kom. Ej. Så den tager. Kom her, jo. Så skidt. Så kom. Jeg tager en rolle. Ja, så. Jeg kommer med til. Nå, vi skal i gang. Hylde sig, det er derovre. Så. Jeg er jo på Tinder. Åh. Fuck being good, I start a day. Yo! Velkommen til. Velkommen til. Der går vi. Vi skal drikke fang. Vi har bare ud. Fuck, han sidder på jorden. Er vi klar på det? Jeg skal selv. Det er nok det vigtigste. Kan du lige den på? Hvad? Nu er kraftigt en helikopter. Ej, hvor er den sindssyge mand. Ej, den lyder så godt. Så ringer min mor midt i, du skal til at lave noget fedt. Lige går igen. Mor, jeg er lige ude at køre Lamborghini. Kan du ikke ringe lige om lidt? Kan du ikke se, hvornår du sagde det? Jamen, det er ikke hele dagen. Ja. Ej, mor, hun har kraftet en tur. Hvorfor? Fordi at de er taget til Tyskland en dag, og så siger de, at jeg skal passe på deres børn. Mor, jeg snakker. Hvad, Jax? Så er vi i gang. Kan vi lige få en test? At, Der er så stærk italiensk salami. Så er det bare våd dansk hamburryg. Det er fandme ikke noget med noget på. Smagen af margarita her. Jeg har købt sådan en flaske vodka, der bare åbnet og taget halvdelen af. Hvad? Så en stor glas soda, og det er så det er helt. Altså, der er en. Ja. Det er sådan en, der har været åben i et år, eller sådan noget, tror jeg. Den har også lov til at gære lidt ekstra. Ja, du skal ikke filme mig, mand. Vi laver Skagen Smackdown, eller hvad? Men den er bare, ja.
Det er fandme klar på. Altså, jeg kan nok sige, jeg kan nok skide på gang i dag. Jeg tror, der er lidt rester tilbage under Johnsene. Nu skal jeg kraftigt ud af svinger. Skal vi i gang? Har du noget fedt at sige til vloggen? Ikke så meget. Ikke udover de fucking gode, de to Marcus. Marcus og Jackson. Nå, det er mega fedt. Marcus, hvor er det? Ja, det er dig. Du skal ikke filme mig, jeg er kriminel. Jeg har fundet ham, politi. Du skal ikke sige, hvor vi er henne. Lad være med at sige, hvor vi er henne, ikke? Vi er i hvert fald ikke i Skagen. Det er Aalborg, vi tager ham. Det er okay. Fuck. Fælles samling af et eller andet mongoler, jeg ved ikke hvad. Hvad er status nu? Status er, at vi skal i gang. Det er Jackstyle. Det er Jackstyle. Det er bare sandt. Hvad så? Sker der, bror? Er der efterfest? Om der er efterfest, der er nogen lige nede ad vejen. Jamen, så skal vi i gang. Jeg lover, der er sådan to fester dernede, tror jeg. Totalt stykker. Er det dem? Frække i fjerterne, det lover jeg dig. Hallo, Mau! Mau! Skal vi i gang? Det er sådan klar, du. Det er Jackstyle. Wow. Kommer I med på YouTube? Vil I se noget fedt på YouTube? Mor, jeg elsker dig, mor! Nej, jeg elsker dig, simp, mor, jeg elsker simp. Dig. Mån og forlid, er det rigtigt? Det er faktisk rigtigt. Er det for i dag? Jamen det. Det er det for i dag. Ses. Var det første stop i øjeblikket? Weezy!